Hej og velkommen til første video af min kanal. Jeg vil spille Minecraft, som I kan se på EverPvP. Jeg håber I kan se det som Minecraft. På EverPvP. Factions. What the fuck? Okay. Og jeg har et par venner. Jeg gider bare ikke Skype med dem. Der er med i min faction. Jeg tror, jeg kommer til at spille lidt PvP. Bare lidt. Jeg er fucking skød. Jeg er skød til at... ja, PvP. Så er jeg sådan en dårlig mus. Jeg har en Thrust GXT 220. Og jeg er lige i gang med at finde min muspad. Ja. Sådan. Det her det er så EverPvP. Jeg propper IP'en her ned downstairs i... Hvad fanden laver jeg egentlig i deres hus? Ja. Den ene af dem, det er min bror. Jeg gider bare ikke Skype med ham. Og han er jo inde i det andet værelse. Det er så freaking mørkt. Ja, det er et par dage siden. Jeg har lavet faction. Og ja, en gang skulle vi flytte, fordi der han skrev koordinaterne op. Det kan vi jo ikke have. Jeg vil bygge lidt videre på mit tårn. Jeg har været i gang med. Fuck det. Når det bliver dag, vil jeg gå det ud. Jeg har stadig lidt dark wood. Og den stemme, I kan høre i baggrunden, det er ham. Han Skype med ham der, Bilbo the Miner. Så. Det er min bror. Ikke sådan rød. Han er virkelig ikke rar. Ikke rar. Og... ja... Jeg vil prøve at make en intro. Jeg har selv lovet grej til det. Så... ja. Jeg er i gang med at bygge en mølle her. Hvis jeg kan. Har jeg sagt det? Det er lige meget. Min store farm. De andre ruinerer den. Men det siger bare, at det er mit problem. Har du noget jord på mig? Ja. Hvor gemmer de sig? Ej, du tænder vel ikke for musikken?
Har jeg noget granit? Dorit. Nej. Jeg bruger bare en dorit. Det går sikkert. Jeg har en lidt heststemme i dag. Det må jeg undskylde. Min hørebøffer siger, der er vildt musik der. Nice, ja. Jeg kan høre i hvert fald, hvilken side musikken kommer fra. Kan I det? Jo, du burde, dig som ser, burde også kunne høre det. Sådan en jukebox. Ja, så er mine bedsteforældre også på besøg. Kom jeg lige i tanke om, fordi jeg hørte den grine. Ældre folks humor. Nice. Sort blokke. Ikke for at være racistisk, men det er det, der passer bedst på. Ja, sort blokke. Mørk E3. Det bliver så. Planker. Alt hvad I vil kunne tænke jer, at jeg skulle lave en video, det kan jeg bare foreslå, så kan jeg da prøve at se, om jeg kan lave det. Let's build og factions og bygge en julemand. PvP, Hunger Games, Survival Games, Bed Wars, hvis der er nogen af jer, der kender det. It could be. Nå ja. Det er mit skin. Det hører jeg på. Jeg har selv lavet skin nu. 3D skin. Ja.
Og jeg gør det kun for sjov, det her med YouTube. Ja. Sådan. No way. Shit. Så lader man bare falde. Shit. Jeg tror det var det for denne gang, fordi det bliver bare en kort video. Håber I kan lide den. Håber I bliver. For